Godmorgen. Jeg hedder Anders Villadsen, og jeg er lektor over på Institut for Marketing og Organisation her ved Aarhus Universitet. Og tak fordi I alle sammen er mødt op her i dag i den nye S-bygning, universitetets nye stolthed her, hvor vi så langsomt kan følge det blive lysere udenfor. Det jeg vil tale om i dag, det er et emne, jeg synes er enormt interessant. Og jeg synes blandt andet, det er enormt interessant, fordi det er noget, der er så ekstremt vigtigt for alle typer organisationer, nemlig beslutningstagning. Og nærmere bestemt vil jeg tale om det, jeg har kaldt bedragerisk læring og myten om læring fra best practices eller læring fra de bedste eksempler. Og jeg vil komme med et argument for, hvorfor det ofte kan være farligt, hvorfor der kan være en række udfordringer og faldgrupper forbundet med at lære fra de bedste eksempler. Og det er altså nogle udfordringer og faldgrupper, som mange måske ikke er klar over eller bevidst om i deres daglige liv, og som kan være relevante for os alle sammen at have lidt større kendskab til. Så spørgsmålet, vi kan stille her, det er, jamen hvorfor er det ofte slår fejl, når vi prøver at lære fra de bedste eksempler? Hvorfor er det, at vi ikke bare kan imitere de gode eksempler derude og opnå samme succes ved os selv? Det kan være, at jeg står hjemme i min baghave og ser over til naboen, smuk, grøn græsplæne, og jeg ser ud på min egen plæne, der måske er fyldt med mos. Det er ikke noget helt hypotetisk eksempel. Og jeg tænker på, jamen, hvordan er det, at jeg kan lære fra det her gode eksempel? Hvordan kan jeg få samme gode plæne, som min nabo har? Og jeg kan give mig et kast med alle mulige idéer og værktøjer og bruge de samme midler, de samme metoder osv. osv. Men altså, hvis I kommer hjem i min baghave, så vil I se, at det er stadigvæk den samme mosbefængte græsplæne, som den til at være. Så nogle gange så slår det her til fejl, og det tror jeg, at mange har kendskab til, også ude fra den organisatoriske verden, hvad enten den drejer sig om virksomheder eller offentlige organisationer, at det er svært nogle gange at oversætte de her gode eksempler og finde ud af, jamen, hvorfor er det, at vi ikke kan få samme succes med forskellige værktøjer eller praksiser, som vi kan have andre steder. Så det er ofte let nok at finde de gode eksempler. Det her det er så taget fra en verden, jeg også interesserer mig lidt for. Let nok at se, at FC Barcelona måske er et fodboldhold, der har haft enorm succes de sidste 5-10 år. Og hvad vil være mere oplagt for andre fodboldklubber, end at prøve at se, om vi ikke kan genskabe noget af den her succes. Kan vi indføre nogle af de samme metoder, nogle af de samme værktøjer og redskaber, og derigennem opnå større succes. Måske ikke det samme som FC Barcelona, men i hvert fald inden for vores egne lokale omstændigheder, klarer os relativt bedre, end man kunne forestille sig ellers. Og når vi så ser derud, jamen så ser vi også en række klubber, en række organisationer, der prøver at efterligne Barcelona, der prøver at genskabe succesen fra det gode eksempel. Og nogen, de lykkedes. De har fundet ud af, at vi kan godt se på Barcelona, vi kan måske også se på nogle af de her kernekarakteristika, kernefaktorer, der er forbundet med den succes, Barcelona har. Det kan være noget med et kort pasningsspil, og at man har, eller lægger vægt på en høj grad af boldbesiddelse. Men de her faktorer, jamen det er jo ikke kun FC Nordsjælland, der kan se det. Det er der også en række andre klubber, der vil kunne. Men mange af dem, de ender med et helt andet resultat. Sådan er det også ude i virksomhederne, sådan er det også ude i organisationerne. Meget tyder på, at der er langt flere, når de prøver at lære fra de gode eksempler, der måske ender som Silkeborg, end der ender som FC Nordsjælland. Langt flere, der ikke formår at få oversat de gode idéer til faktiske resultater, som man prøver at opnå. Hvorfor det er, at den her læringsproces, den ofte slår fejl, det er det, der vil være kernen i det, jeg vil tale om i dag. Så det handler altså om farerne ved læring og benchmarking. Så dagens program falder i tre dele. Først vil jeg ganske kort sige lidt om, jamen, hvordan er det, vi træffer beslutninger i organisationer. Hvilke modeller, hvilke nogle teorier kan vi kort skitsere for det her. Herunder vil jeg lægge særlig vægt selvfølgelig på det her med læring fra best practices, eller læring fra de gode eksempler, som er et emne, der både er meget oppe i tiden, hvor vi hører både virksomheder, men også
offentlige organisationer, f.eks. kommunerne, skal lære fra de gode eksempler, prøve at oversætte succeserne fra andre kommuner osv. Og jeg vil komme ind på nogle af de her faldgrupper, der ligger her, særligt en, som det er værd at være sig opmærksom på. Efter det vil jeg prøve at udbrede argumentet lidt og fokusere på tre almindelige problemer ved organisatorisk beslutningstagning. Prøve at gå lidt bort fra fokus på best practices og udbrede argumentet en lille smule bredere. Og det her, som jeg sagde, det er noget, jeg synes er enormt spændende, enormt interessant, og jeg er helt overbevist om, at det er noget, som har ekstremt stor betydning ude i mange virksomheders, mange organisationers dagligdag. Der bliver truffet så mange beslutninger, ofte uden der bliver reflekteret alt for meget over processen, hvorved beslutningen bliver truffet. Kan vi forbedre den proces en lille bitte smule, jamen så har vi måske taget et godt skridt på vej mod at sikre gode resultater. Så når vi tænker på beslutninger, når jeg står over i auditorien og taler med mine studerende om beslutningsprocesser og beslutningsteori, der hvor jeg starter, det er altid ved et rationelt forløb, en rationel model for beslutningstagning. Det er det ideal, vi gerne vil tænke, er det, der karakteriserer beslutningstagning. Vi kan klart identificere, hvilket problem der vi skal løse. På den baggrund kan vi opstille en række alternative løsningsmodeller. I den rationelle model her har vi fuld information til også at beregne, hvilket alternativ, der er det bedste. Simpelthen læse dem op ved siden af hinanden og se på, jamen, hvad er værdien af alternativ A i forhold til alternativ B, og så vælge det bedste. Og endelig så kan vi gennemføre en implementering i organisationen, som foregår ved en problemfri og gnidningsløs proces. Det er det rationelle ideal. Og vi ved jo alle, at det ikke er noget, der kendetegner beslutningstagning nogen steder. Hvad end det handler om at forbedre græsplænen hjemme i min baghave, hvor jeg skal forhandle med min hustru, eller det handler om at træffe beslutninger ude i organisationerne. Ofte er problemet ikke entydigt at definere. Det kan være, at vi er en virksomhed, der har et vigende salg. Jamen er problemet, at vores produkt halter i forhold til konkurrenternes? Er problemet, at vi producerer til en for lav kvalitet? Er problemet, at vores sælgere ikke er udstyret med de rette argumenter eller de rette metoder til at gennemføre salgene? Ofte er det svært entydigt at definere problemet. Ofte vil det bestå af forskellige delelementer, vi er nødt til at se på i deres sammenhæng. Dermed også være sagt, at det kan være svært at identificere alle de mulige løsninger. Jamen, hvis vi ikke engang kan definere, hvad problemet egentlig er i sin kerne, jamen, hvordan kan vi så begynde at liste en række løsninger op, der kan løse det? Hvordan kan vi prøve? At udvælge det bedste alternativ, igen, givet at vi har så store problemer med overhovedet definere problemet og finde mulige løsninger. Og selv hvis vi kommer op med en god løsning, jamen, så ved vi også alle sammen, at implementering er en vanskelig sag i sig selv. Det kan være, at vi har medarbejdere, der ikke er erfaringsparate. Det kan være, at der er splid og konflikt i ledergruppen. Det kan være, at løsningen ikke passer med den organisationskultur, hvor den skal passe ind. Der kan være alle mulige problemer, der gør, at det her rationelle forløb det ikke er noget, der er andet end det ideal, man kan stræbe efter. Men hvordan bliver beslutninger så truffet i organisationer, kan man spørge. Og der har vi heldigvis en masse teori, en masse viden, der er opstået gennem de sidste 30, 40, 50 år. Meget af den beslutningsteori, beslutningsviden, der ligger derude nu, tager udgangspunkt i, at vi kan ikke opnå en fuld rationalitet. Det er simpelthen ikke noget realistisk mål. Så vi har nogle agenter, nogle aktører i organisationer, der agerer under en begrænset rationalitet. Vi prøver at gøre det bedste med at give nogle kognitive og informationsmæssige begrænsninger, der gør, at vi kan ikke fuldstændig komme herhen. Så hvordan bliver beslutninger så truffet? Jamen nogle gange bliver de truffet baseret på tidligere erfaringer. Jamen, vi havde et lignende problem sidste måned, eller for et halvt år siden, der gjorde vi sådan og sådan, det fungerede vist okay, skal vi ikke prøve at gøre det igen? Vi bruger vores tidligere erfaringer, som ligger præsent i hovedet, i baghovedet, til at træffe nye beslutninger. Nogle gange kan det også være, at beslutningstagningen bedre kan beskrives gennem tilfældigheder. Nogle af jer kender måske den her garbage can beslutningstagningsmodel, som Marshall og Olsen udviklede i 70'erne. De siger, at beslutningstagning det er noget, der foregår i en stor skraldespand.
Og i den her skraldespand, der flyder fire ting. Der flyder løsninger, der flyder problemer, der flyder beslutningstagere og beslutningssituationer. Og en gang imellem, så er vi så heldige, at et problem rammer en løsning, rammer en beslutningstager og rammer en beslutningssituation. Så får vi rent faktisk løst problemet. Men ofte vil det være svært. Ofte vil det ikke være tilfældet inden den her skraldespand. Så flyder problemet måske rundt herover, mens løsningen måske rammer en beslutningstager. Så vi får indført et eller andet i organisationen, men det er ikke svaret på noget problem. Problemet flyder rundt herover stille og roligt, uden nogensinde at blive løst. Andre gange sker beslutningstagning måske ud fra, hvad der er oppe i tiden, hvad der er hype omkring, hvad der er moderne, hvad konsulenterne har med i kufferten i dag. Igen, det kan der være gode grunde til at gøre, lytte til kloge mennesker, spare lidt på de kognitive ressourcer, og så lade andre stå for informationsindsamling omkring beslutningstagning. Og endelig vil det nogle gange være sådan, at når vi skal træffe beslutninger om ting og sager, jamen så prøver vi at kigge uden for vores egen lille snævre verden, uden for vores egen organisation. Prøver at se på, jamen hvad er det, der fungerer andre steder? Hvad gør konkurrenterne? Eller hvad gør organisationer eller virksomheder i vores nærområde? Hvad gør andre kommuner? Hvordan løser de en given problemstilling? Vi vil gerne lære fra de gode eksempler. Eller måske benchmarke mod andre organisationer. Prøve at se, om vi kan opnå samme grad af succes, som de gør. Ofte ved at identificere nogle praksiser eller nogle løsninger, der er indført de her steder, og så se, jamen hvis de fungerer så godt derhenne, hvorfor tager vi dem så ikke over til os selv? Hvorfor får vi ikke samme, prøver vi ikke at opnå samme succes, som de har? Og det er specielt den sidste pind herede, imitation, som det her det vil handle om, som altså er en undergren inden for beslutningstagning. Jeg vil komme lidt mere ind på noget af det andet her inden for slutningen. Og jeg vil altså argumentere for, at læring fra de gode eksempler ofte kan være farligt. Læring kan være bedragerisk. Og det er ikke et argument, jeg står og finder på eller har fundet på her søndag aften. Det er noget, der er velbeskrevet i forskning og trækker på en lang tradition af økonomisk og statistisk teori. Det argument, jeg vil præsentere. Og bare roligt, der kommer hverken græske bogstaver, eller formler eller lignende op. Det vil foregå ganske stille og roligt. Der kan være mange gode grunde til at fokusere på læring og benchmarking for andre organisationer. Og det er ganske forståeligt, det er noget, der er oppe i tiden. I en tid, hvor virksomheder er presset på økonomien, hvor det offentlige sektor er lige så, jamen, så er der alt muligt grund til at prøve at se, om vi ikke kan få identificeret de bedste løsninger. Jamen lad os da prøve at lære hinanden. Det lyder så forførende rigtigt at gå den vej og fokusere på at få spredt de gode eksempler, få spredt de gode løsninger rundt omkring til alle forskellige organisationer. Men læring fra det gode eksempel kan være farligt. Ofte kan det ende med skuffede resultater. Ofte kan det ende ligesom Silkeborg, der egentlig har set, ligesom FC Nordsjælland, at det handlede om at spille med korte pasninger og høj boldbesiddelse, så kan vi få samme succes. Måske ikke som Barcelona, men i hvert fald kan vi klare os godt i landets bedste række, og det er ikke galt. Problemet, jeg vil komme ind på her, er for det første og vigtigste noget, jeg vil kalde selection bias, eller selektiv udvælgelse. Og jeg vil sige en hel del mere om, hvad det er i løbet af de næste 2-3 slides. Så vil jeg også komme ind på et andet problem, problemet omkring omvendt kausalitet. Jeg vil altid være sikker på, at den årsag, vi kigger på, den gode praksis, den gode løsning, at det i virkeligheden er årsagen til den gode effekt. Er det det, der giver det gode eksempel? Eller er det ofte omvendt, at der er virksomheder, der klarer sig godt, og derfor indfører de nogle ting? Derfor indfører de nogle praksiser. Så det er ikke i virkeligheden praksiserne, der har givet den gode effekt, men det er noget, der er kommet efterfølgende. Det vil jeg udrulle lidt videre om et øjeblik. Godt. Så for at starte et sted, så vil jeg starte med det her selektiv udvælgelse, eller selection bias, som altså er et nøglebegreb inden for statistik, og som her får en lidt mere praktisk anvendelse, end det gør i den hardcore statistiske forskning, som finder sted få meter fra os her.
For at konkludere, at en given praksis er årsag til en god effekt, må to kriterier være opfyldt. For det første skal den praksis, vi er interesseret i, den gode løsning, være til stede hos de organisationer, der klarer sig godt. Det er de her best practices. Det kan være kommunen, der har fundet en rigtig smart måde at drive skolerne på, få mere menneske sygevare fra blandt lærerne for eksempel. Den løsning vil andre kommuner gerne prøve at efterligne. Det vi er nødt til også at finde ud af, det er, om den givende praksis, vi er interesseret i, også er til stede hos de organisationer, der klarer sig dårligt. Det vil sige, de kommuner, hvor der måske er et højt sygefravær, jamen bruger de den samme løsning, som de kommuner, der har det lave sygefravær. For at kunne konkludere, at en given årsag, en given løsning eller praksis, er det, der er årsagen til en god effekt, jamen så må den et være til stede de steder, hvor det går godt, men to, den må være fraværende de steder, det går dårligt. Problemet med selektiv udvælgelse, eller selection bias, det er, at de her gruppe 2 organisationer, dem har vi ofte svært ved at se. Ofte får vi svært ved at se de steder, hvor det går dårligt. Det er der flere gode grunde til, jeg vil komme ind på. Og effekten af, at vi ikke kan se de her gruppe 2 organisationer, er ret markant og ret afgørende, som jeg også vil illustrere om lidt. Så selection bias siger altså, at vi observerer en overrepræsentation af de gode eksempler, hvilket får os til at konkludere, at givne praksiser har en høj succesrate. Og vi kan se de her gode virksomheder mange steder. Hvis man kigger ud i verden, ser for eksempel på business-litteraturen, jamen så findes der forskellige bøger, ligesom den her, der har fået en vis berømmelse af Jim Collins, der beskriver, hvordan nogle virksomheder går from good to great. Han ser på et udvalg af de allerbedste store amerikanske virksomheder, og ser, jamen, hvad er det, der kendetegner de her virksomheder, der ikke bare er toppen, men der ligesom er toppen af toppen. Hvad er det, der kendetegner de virksomheder? Vi ser også offentliggjort en masse lister. Det her var noget af to world's most admired companies, så der findes jo flere af den slags lister. De her de er for amerikanske virksomheder, men det er også noget, vi får ind mere og mere i Danmark. Så vi får altså rig adgang til de gode eksempler, rig adgang til information omkring de bedste organisationer, de bedste virksomheder. Og vi får også noget at vide om, jamen, hvad er det, de gør for at klare sig så godt. Så hvis vi står derude i en virksomhed og gerne vil klare sig godt, jamen hvad er så mere oplagt end at tage fat i Jim Collins bog og så se, jamen hvad var det de allerbedste amerikanske virksomheder gjorde? Lad os prøve at gøre det sammen. Problemet er, at hvis vi gør det, så observerer vi, hvilke praksiser der er til stede hos organisationer, der klarer sig godt. Men vi får ikke observeret, hvilke praksiser der er til stede hos organisationer, der klarer sig dårligt. Vi ved dybest set ikke, om det er forskellige ting, der karakteriserer dem, der klarer sig godt, fra dem, der klarer sig dårligt. Hvor er de ens? Hvor er de forskellige? Og hvorfor er det, vi ikke kan observere de her gruppe 2 virksomheder? Jamen, en af grunden er jo, at de simpelthen ikke findes længere. Der er jo grænser for, i hvor lang tid virksomheder kan klare sig dårligt, uden at gå konkurs, uden at forsvinde fra det observationsfelt, vi har, når vi skal prøve at finde ud af, hvordan virksomheder klarer sig. Så de virksomheder, der måske har fulgt nogen af Jim Collins råd her, men har klaret sig dårligt, dem får vi aldrig øje på, fordi de eksisterer ikke længere. En anden mekanisme er, at nogle af de ting, nogle af de praksiser, som virksomheder indfører, eller offentlige organisationer, og som ikke fungerer godt, jamen dem vil man da stoppe med at bruge. Man vil jo ikke fortsætte med en stor fiasko, så derfor vil andre ikke kunne lære af det. Andre vil ikke kunne se, at det har bidraget til en bestemt fiasko. Og man vil jo heller ikke hænge sit beskidte vasketøj offentligt til tørre. Så har man gået ind og indført en given løsning eller en given praksis, og det er gået fejl, jamen, så er der ikke noget, hvis man ligefrem går og skilter med til omverdenen. Så når vi står derude og gerne vil lære fra andre organisationer, gerne vil lære fra de gode eksempler, jamen så ser vi de her, men vi ser ikke dem her med. Det kan godt være, at det især er i virksomheder, at det med, at organisationen, de dør, ikke klarer sig godt af det sted. Hvis vi går til den offentlige sektor, jamen så forsvinder kommunerne jo ikke som sådan, at der var nogen, der forsvandt for nogle år siden. Men
hvad man gør, som ikke fungerer. Det er i hvert fald ikke noget, der bliver skiltet med offentligt. Det er ikke noget, man vil have hængt ud i aviserne, at man har brugt mange skattepenge på at indføre en praksis, som så viser sig ikke at fungere. Godt. Og når jeg så skal tænke over sådan noget her som forsker, så vil jeg jo gerne have noget data på bordet. Jamen, er der noget, der kan bakke det her op? Og jeg gik til Danmarks Statistik for at se på deres erhvervsstatistik. Men kan det være rigtigt, at de virksomheder klarer sig dårligt, at de forsvinder fra vores observationsfelt? Den her statistik tager udgangspunkt i år 2001. Og I skal forestille jer, at I grundlagde en virksomhed i år 2001 inden for en af de her fem industrier. Det her er jo mange procent af de virksomheder grundlagt i år 2001, der stadig eksisterede i år 2005. Her er jo mange, der stadig eksisterede i år 2009. Jeg kan godt se, det er farligt at være entreprenør. Det er farligt at grundlægge en virksomhed. Der er rigtig mange, der forsvinder. Rigtig mange, der gør deres yderste, der har den gode idé osv., men som fejler, som forsvinder fra vores observationsgrundlag. Vi kan simpelthen ikke se, hvad det er, der har kendetegnet de her virksomheder. De her gruppe 2 virksomheder, som har gjort en masse ting, men som har fejlet. 2009 er selvfølgelig et kriseår, men tag bare 2005. I 2 ud af de 5 industrier, der har du under halvdelen af virksomhederne, der var grundlagt i 2001, der stadig eksisterede 4-5 år senere. Og selv det øverste tal her, højeste tal, finansiering, inden for finansiering og forsikring, 6 ud af 10 virksomheder grundlagt i 2001, eksisterer stadig i 2005. Så der er enormt mange observationer og enormt mange informationer om virksomheder, som vi gerne vil have, hvis vi skulle lære, hvad der er, der virkelig fungerer, som er forsvundet fra vores observationsbillede. Godt. Lad mig prøve at illustrere det samme argument. Jamen, hvad er det, det i virkeligheden betyder, at vi ikke observerer de her virksomheder, der klarer sig dårligt? Hvor stor er effekten af selektionsbias? Igen, forestil jer nu, at I sidder i en virksomhed, og I vil gerne indføre en praksis. Og lad os sige, den praksis, vi gerne vil indføre, det er mangfoldige teams til at hjælpe os med vores innovationsindsats. Så det kan altså være teams, der er mangfoldige, fordi de har medlemmer af forskellige køn og alder, etnicitet og uddannelse osv. Og vi kan godt lave en teori om, at det kan der være gode grunde til at have mangfoldige teams. De kan trække på hinandens forskellige baggrund, hinandens forskellige viden, og derigennem opnå en større innovationsgevinst. På den anden side peger forskningen også på, at det kan være risikabelt at have de her mangfoldige teams. Der er større grad af konflikt, større grad af uro i teams, der har forskellige artede medlemmer. Så det er altså en praksis, hvor vi ikke rigtig ved, hvad der sker, eller hvilken effekt de har. Hvis vi kan se på alle virksomheder derude, der har brugt den her praksis, så kan vi se på, hvor godt klarer de sig, i hvor høj grad bruger de praksisen. Har de få mangfoldige teams, eller har de måske mange? Er det noget, de virkelig lægger vægt på, eller er det noget, de ikke lægger så meget vægt på? Hen her er en linje, som er uændret performance. Det vil sige, dem, der ligger under linjen, har klaret sig dårligt, dem, der ligger over linjen, har klaret sig godt. Og hver prik her repræsenterer en virksomhed, som vi kan observere derude i virkeligheden. Så det vi kan se, det er, jamen, jo mere man bruger den her praksis, jo mere man har brugt de her mangfoldige teams til sin innovationsindsats, jamen, jo større effekt ser det ud til at have fået. Men den effekt, den giver sig udslag i, at nogle få virksomheder, de klarer sig rigtig godt. De høster virkelig frugterne af at have de mangfoldige teams, af at have forskellige andre personer, der sidder og trækker på hinandens viden. Men en række andre virksomheder, og flere af dem, der klarer sig godt, der falder det fra hinanden. De bruger teamsene, men der kommer konflikt, der kommer uro, og man får mindre innovation ud af det, end man ville have fået uden teamsene. Man kommer altså langt under den her uændrede performance-linje. Hvis vi prøver at tage det fulde billede af alle virksomhederne her, og lægge en trendlinje ind, eller en regressionslinje, jamen så vil vi se, at der er en mild negativ effekt af mangfoldige teams. En mild negativ effekt er at indføre den her risikable praksis. Så hvis I står derude og skal tænke på, jamen vil vi indføre de her teams, I har det her billede, jamen så vil I formentlig tænke, for gennemsnittet af virksomheden går det egentlig ikke så godt, og specielt hvis vi gør det meget, jamen så er der egentlig ret stor risiko for, at vi ender hernede.
i hvert fald større risiko for det, end at det går godt herop. Så vi må hellere lade være at prøve at finde en anden løsning. Problemet er, det er ikke det her billede, I står med. Som I lige har kommenteret for, alle dem, der ligger hernede, de er svære at se. Hvis de klarer sig så dårligt, så har de formentlig holdt op med at bruge de her teams. Eller det kan være, de har klaret sig så dårligt, at de er gået ned og hjem. Virksomheden har ikke kunne overleve det. Så det vi ser, det er den øverste halvdel af figuren. Alle dem hernede er ikke til rådighed for vores observationer. Og så er billedet helt anderledes. Hvis vi lægger trenden ind her, så er der en markant stærk positiv sammenhæng. Jamen, vi skal ikke bare indføre de her teams. Vi skal virkelig gå all in og udbrede det her så meget som overhovedet muligt. Det er her, vi kan høste de største gevinster. De heroppe, det er de best practice, man ser derude. Det er dem, Jim Collins han skriver om. Det er dem, som er mest observerbare, som er mest populære, som er dem, der bliver skrevet om i aviserne, så børsen er på forsiden. Det er de virksomheder, der klarer sig godt heroppe. Men problemet er, at vi ser aldrig dem hernede. Så det vil ofte være sådan, at dem, der klarer sig allerbedst, det er dem, der har givet sig ud i nogle enormt risikable praksiser, og så er det lykkedes. Vi ser ikke, at de her praksiser var så risikable, at det lykkedes for to, men for fem hernede, der gik det fuldstændig galt. Og de fem hernede, de kommer aldrig i avisen. De kommer aldrig i Jim Collins bog. De kommer aldrig på forsiden af børsen. Det er problemet med selektiv udvælgelse, med selection bias. Og hvad er så implikationen af det her? Det kommer jeg tilbage til om et øjeblik. Den anden point, jeg vil lave først, er, at et andet problem, vi kan have, når vi prøver at lære fra de bedste, vi prøver at identificere de her gode eksempler, jamen det er problemet med omvendt kausalitet. Og problemet i sin sår simpelhed handler om, jamen kan vi observere årsagen til en effekt? Hvad er det for nogle faktorer, der gør de gode bedre? Eller er det nogle gange effekten, der kommer først? At de gode virksomheder, de opfører sig anderledes end de dårlige virksomheder. Så igen, er det de mangfoldige teams, der giver høj innovation? Eller er det de virksomheder, der har høj innovation og klarer sig godt, der har et overskud, der har en ballast til, at de kan begynde at indføre de her mangfoldige teams? Det er sådan lidt hønende lægget, og det kan tit være svært at få fat i. Det er noget, der især kendetegner den måske største organisatoriske problemstilling, sammenhæng mellem organisationsstørrelse og præstation eller performance. Klarer større organisationer, større virksomheder sig bedre end mindre? Jamen her er problemet jo, hvis vi ser på størrelse og på performance, jamen så kan vi godt se på, er der en sammenhæng, eller er der ikke en sammenhæng? Men ofte vil det jo være sådan, at jo bedre du klarer dig, jo større vil du vokse dig. Så hvad der kommer først her? Er det præstationen, eller er det størrelsen? Så hvad kan vi lære fra det her? Jamen, det kan være farligt at lære fra det gode eksempel. Ofte vil det gode eksempel være noget, der er opstået baggrund af en meget, meget risikabel praksis, hvor der måske er rigtig mange, der har fejlet, men som vi ikke har observeret. Det kan også være, det gode eksempel er resultatet af omvendt kausalitet, at det er fordi, at de har klaret sig godt, at de har indført de givne praksiser eller løsninger. Og vi mangler simpelthen information om de virksomheder eller organisationer, der klarer sig dårligt. Måske fordi de ikke findes mere, eller måske fordi de bare ikke vil udstille deres informationer. Så sent som sidste uge hørte jeg overvismanden, den økonomiske overvismand i radioavisen, sige, at en måde vi kan få effektiviseret den offentlige sektor, er ved at identificere de gode løsninger i kommunerne, og få dem udbredt til de andre kommuner. Jamen ideen er jo god, det er jo fængende, det er jo plausibelt, men baseret på sådan noget her, så er det sådan noget, så er det den type argumenter, vi skal være enormt varsomme med. Jamen, det kan godt være, at der er nogle kommuner, der klarer sig godt ved at indføre en løsning eller en praksis. Men vi er nødt til at finde ud af, om den samme løsning er indført andre steder med dårlige resultater. Vi er nødt til at være sikre på, at den årsag, den løsning, vi er interesseret i, kendetegner de gode organisationer, de gode kommuner, og ikke samtidig har været til stede hos de dårlige. Så jeg har prøvet at formulere på den her baggrund
5 råd, læring og benchmarking. Så det første handler egentlig om, man er nødt til at være bevidst om problemerne med bedragerisk læring, med selektionsbias, selektiv udvælgelse, som vi lige har været talt om. Nødt til at vide, at der ligger en fare, en kæmpe faldgruppe her, at hvis man kun fokuserer på de gode eksempler, og lader være at se på de dårlige, jamen så får man altså kun den ene halvdel af billedet, og på den baggrund kan vi altså ikke sige noget om, hvad der virker, og hvad der ikke virker. Så vi har brug for at gå efter det fulde billede af erfaringer, både det positive, men også det negative. Selvom det kan være svært at finde ud af, jamen, hvad har de gjort, dem der har klaret sig dårligt, så er det enormt vigtigt at have det i baghovedet. Inden man indfører noget, finde ud af, jamen det her, det blev brugt med succes herover, bliver det virkelig også brugt her med fiasko. Ofte kan det være en fordel at lære fra sin egen organisation, hvis man færdes i så stor en organisation, at det kan være muligt. Problemerne med, at man ikke vil udstille fiasko og ikke vil hænge det beskidte vasketøj offentligt til tørre, er måske mindre inden for organisationens 4 vægge, hvor man kan i højere grad systematisere en erfaringsopsamling, så man kan lave en mere effektiv læringsproces. Det kan også være en fordel at søge information over tid, da konsistente observationer over tid, det kan ikke fuldstændig afhjælpe det her, men det kan give os en sikrere grund at stå på, når vi prøver at træffe beslutninger. Enkelt udsving kan være langt mere risikable. Og så endelig det 5. råd her, og det er jo et, der måske ikke klinger så tilfredsstillende mange steder nu om dagen, hvor der er meget fokus på at forbedre sig og indføre nye ting. Men ofte er det måske en god idé at prøve at tøve lidt, holde igen med at indføre for mange nye værktøjer, modeller og praksiser, før man har det her tilfredsstillende erfaringsgrundlag. Før vi er sikre på, at det her rent faktisk er en løsning, der er årsag til en god effekt andre steder. Problemet med bedragerisk læring er, at det vil få alt for mange løsninger og praksiser til at fremstå attraktive. Alt for mange til at fremstå alt for positive. Det var mit hovedbudskab i dag. Bedragerisk læring. Pas på med de gode eksempler. De sidste cirka 10 minutter til et kvarter vil jeg prøve at udbrede den her diskussion en smule ved at se på nogle af de andre kilder, der kan være til uhensigtsmæssig beslutningstagning i organisationer. Og som jeg allerede har sagt, så beslutningstagning, det kan være enormt svært. Og vi eksisterer alle sammen, hvad end det er i virksomheder eller offentlige organisationer, borte fra universitetet eller inden for det her universitets rammer, jamen så eksisterer vi i en verden, der er kompleks og dynamisk, hvor ting ændrer sig hele tiden, og vi skal håndtere en enorm mængde input på en daglig basis. Så når vi skal træffe beslutninger, så er det ikke engang fordi, at den her rationelle beslutningsmodel, jeg talte om før, at den er urealistisk. Selv hvis den var mere realistisk, jamen så ville det ofte være fuldstændig umuligt for os at skulle i gang med en proces, hvor vi lave problemidentifikation, vi indsamlede forskellige løsninger, sad og med vores regneark og beregnede forskellige alternativer osv. Ofte har vi simpelthen ikke den tid, så når vi træffer beslutninger, så er der meget forskning, der tyder på, at ofte er noget, der sker på baggrund af mavefornemmelser, små tommelfingerregler, måske mere eller mindre tilfældige erfaringer om, vi gjorde et eller andet lignende for et par år siden, der bestod en lignende situation, lad os prøve at gøre det igen. Og ofte også gode råd fra kolleger og konsulenter. Og jeg vil ikke sige, at det her det er noget decideret sygdomstegn. Det er ganske forståeligt, at verden ser sådan ud, at det er den her type beslutningstegn, vi ofte ser. Men hvad jeg prøver at argumentere for i de kommende slides, er, at man med ganske få og beskedende hjælpemidler, få tommelfingerregler, måske kan søge at forbedre selv den her type beslutninger, hvor man ikke har lang tid, hvor man er nødt til at være rimelig hurtigt på aftrækkeren og få truffet en beslutning. De to fyre her, det er to højt profilerede professorer fra Stanford University, Jeffrey Pfeffer og Bob Sutton. Og de er sådan hovedmændene bag en bevægelse, der er gang for tiden, der hedder evidensbaseret ledelse eller evidence-based management. Og hovedbudskabet her er egentlig, at der bliver truffet alt for få beslutninger baseret på fakta.
alt for mange beslutninger baseret på mavefornemmelser osv., hvad jeg talte om før. Og de har sagt, at hvis læger praktiserer medicin, så mange virksomheder praktiserer ledelse, så vil der mange flere unødvendigt syge eller døde patienter, og mange flere læger vil være i fængsel eller modtage andre straffe. Deres udgangspunkt er, at inden for lægevidenskaben, der har vi gennem årtier efterhånden haft den her bevægelse mod det, de kalder evidence-based medicine. Vær rigtig hård på at få testet alting meget, meget præcis for at finde ud af, hvad virker og hvad virker ikke. Hvilken medicin eller hvilken behandling virker i det her tilfælde, og hvilken medicin virker ikke. Og gennemføre meget rigide og rigorøse forsøg for at få det afklaret. Det de to herrer prøver at argumentere for er, hvorfor prøver vi ikke at få lidt af den tankegang ind i virksomhedens verden, ind i organisationens verden? Hvorfor prøver vi ikke at være en lille smule mere faktabaseret? Tænke os en lille smule mere om, når vi træffer beslutninger. Fordi vi ved rigtig meget om, hvad der virker og hvad der ikke virker. Det er ikke bare noget, vi ved i forskningen, det er også noget, vi ved, eller I ved, ude i jeres hverdag. Så hvis man kan med få tommelfingerregler forbedre ens beslutningstagning, nærme sig lidt mere en situation, hvor vi ligner en lille smule mere lægerne, og en lille smule mindre forlader os på mavefornemmelsen, jamen så vil vi måske komme bedre sted hen. Og det her det er selvfølgelig et større emne, og jeg vil krasse en lille bitte smule overfladen her. Noget af det, som evidensbaseret ledelse har argumenteret for, det er, at der i hvert fald er tre almindelige problemer i beslutningstagningen. Tre ting, som karakteriserer beslutningstagningen i mange steder. Og de her almindelige problemer, jamen, det er faktisk nogle, vi har nogle muligheder for at adressere forholdsvis enkelt. For det første siger de, at benchmarking og læring kan være problematisk. Det er det, jeg lige har stået og fortalt om i større detalje. Og jeg vil godt understrege her, at selvom det måske kunne lyde sådan, så var det ikke en ren skræmmekampagne, jeg prøvede at fortælle før. Der kan selvfølgelig være gode grunde til at benchmarke. Der kan være gode grunde til at prøve at lære fra de bedste eksempler. Hvis man har styr på sine fakta, hvis man har bedragerisk læring i baghovedet. Fordi vi skal jo ikke hele tiden til at genopfinde den nye eller den dybe tallerken. Der kan være gode grunde til, specielt hvis vi kan få adgang til det og lære fra andres fejl. Jamen, hvad var det egentlig, der gik galt i de virksomheder, der ikke klarede sig godt? Hvorfor bliver jeg ikke skrevet flere bøger om det? Og selvfølgelig kan den type ekstern benchmarking også hjælpe os til at sætte standarder for vores service eller kvalitet eller performance eller hvad det er, vi er ude efter. Så der kan være gode grunde til at udvide sin horisont og ikke bare se inden for sin egen snævre og historisk ramme. Men ofte praktiseres det her alt for overfladisk. Og især er selection bias en udfordring, som der ikke er ret mange, der er opmærksomme på. Udover det kan man tilføje, at det er jo ikke alt, der kan imiteres. De to fodboldklubber, jeg viste i starten, der måske begge to på den ene eller anden måde gerne vil spille lidt ligesom Barcelona, jamen der er jo ikke nogen, der kommer til at kunne imitere Barcelona fuldstændig, så ville de jo formentlig have gjort det. Så der ligger altså noget i organisationer, hvad enten det er fodboldhold, kommuner eller virksomheder, der ligger noget i deres DNA, noget der ikke kan imiteres, som er ganske unikt. Og hvis man prøver at imitere det, jamen så kan man ikke andet end fejle. Så inden vi benchmarker, så er der tre spørgsmål, vi kan prøve at stille os selv. Enten helt formelt er vi på bordet på det møde, hvor vi skal træffe beslutninger, eller i hvert fald mentalt. For det første, er succesen vi observerer, er det et resultat af den praksis, vi prøver at imitere? Det er jo det, jeg refererer til som omvendt kausalitet før. Jamen, hvad er det, der kommer først? Er det høn eller ægget? Er hønen årsag til ægget, eller er ægget årsag til hønen? Er størrelse årsag til virksomheds succes, eller er virksomheds succes årsag til, at de bliver større? Det andet spørgsmål er, hvorfor er den her specifikke praksis relateret til de gode resultater? Hvad er logikken bag? Det er altså ikke nok bare at observere derude, at i en virksomhed, der har de gjort det på den måde, og det ser ud til, at de har en god effekt. Jamen for at finde ud af, om det i virkeligheden er den her praksis eller løsning, der er årsag til effekten, jamen så er vi nødt til at kunne fortælle den logiske historie, der går fra at have indført praksisen
til at have opnået effekten. Hvad er det, der gør, at det her har været årsag til effekten? Hvad er det, der gør, at mangfoldige teams kan være mere innovative? Hvis ikke jeg kan fortælle den historie, jamen så er der ingen grund til at tro, at det skulle have nogen effekt. Og endelig så er det værd at huske på, at selv de her best practices, selv i de gode eksempler, jamen der vil være negative sider. Vi har en tendens til at fokusere for meget på det positive, for meget på de mulige succeser, vi kan opnå, og få lidt på, jamen, hvad er de negative konsekvenser af det her. Så det kan godt være, at vi i virkeligheden har en idé om, at de her mangfoldige teams, de fører til mere innovation. Det kan godt være, at det faktisk er en sand betragtning. Men selv hvis der er en sammenhæng, en positiv, sand sammenhæng mellem mangfoldige teams og innovation, jamen, så vil der også være negative sider ved det. Der vil måske være nogle medarbejdere, der ikke trives i de her teams. Men hvad gør vi ved dem? Hvordan forholder vi os til dem? Hvad kan konsekvenserne være, hvis ikke vi tager det i betragtning for vores fremtidige løsninger? Det andet punkt, jeg vil nævne, handler om at træffe beslutninger ud fra, hvad man synes, der havde virket godt tidligere. Igen, en meget naturlig måde at træffe beslutninger for. En god måde at rationalisere med ens egne kognitive begrænsninger. Jamen, jeg behøver ikke gå ind i en stor, omfattende beslutningsproces. Jeg gør simpelthen, hvad jeg har gjort tidligere. Igen, det kan der være rigtig, rigtig gode grunde til. Vi skal ikke genopfinde den dybe tallerken hver gang. På den anden side, så ligger der altså også nogle udfordringer, nogle farer ved at gøre det her forblindt, ved ikke at være opmærksom på, at man måske falder i den fælde, at man for ofte bare gentager, hvad man har gjort tidligere. Så igen, der er intet galt i at lære fra fortiden. Problemerne opstår, når man lige pludselig står over for situationer, der ikke er fuldstændig ligesom fortiden. Det kan være, at jeg boede et andet sted før, hvor jeg havde en perfekt græsplæne, og jeg behandlede den på en måde. Jamen, hvis jeg prøver i min nye græsplæne bare at udføre de samme handlinger, bruge de samme teknikker eller midler, eller hvad det måtte være, jamen, så kan det godt være, at jeg ikke opnår samme succes, fordi at jeg har to forskellige jordbundstyper, eller to forskellige typer græs, to forskellige typer fugtighed i haven, eller hvad det nu måtte være. Ofte er beslutningssituationer ikke de samme over tid, og derfor kan det være farligt at forlade sig for meget på tidligere løsninger. Og et eksempel kunne være indførelsen af begreber og løsninger fra det private i den offentlige sektor. Det er noget, der ser ud til næsten at have fået en status af, at det er noget, man gør bevidstløst. Jamen, hvis vi skal lave noget nyt, jamen, så lad os da se på, hvad de gør i det private. Og nogle gange, der har det lykkedes. Forskning viser helt bestemt, at vi har gode effekter af nogle af de her privatsektorløsninger i den offentlige sektor. Men andre gange får vi altså slet ikke de rigtige effekter frem. Andre gange ender det galt, og som fordyrende er uhensigtsmæssigt. Så hvad kan vi gøre? Igen, vi kan stille os selv tre spørgsmål. For det første, er vi sikre på, at den praksis, vi gerne vil gentage, var skyld i den tidligere succes? Er vi sikre på, at vi kan løse det nuværende problem på samme måde, som vi løste det tidligere? Hvis det, vi gerne vil indføre, hvis det nu i virkeligheden ikke var det, der var skyld i, at vi klarede os godt tidligere, jamen er der så nogen grund til at gentage det? Er den nye situation, organisationen, teknologien, metoden, omgivelsen, på en række forskellige parametre, er den tilstrækkelig lige den tidligere situation, til at vi kan tro på, at det virker igen? Er der nogle fundamentale forskelle, der gør, at vi må tvivle på, om vi kan få samme effekt nu? Og så igen, hvorfor tror du, at den praksis, du anvendte tidligere, var anvendt igen, har været effektivt? Hvis ikke vi kan stille en klar logik op for, hvorfor den her løsning, den her beslutning, kan hjælpe os med det nuværende problem, jamen, så er det formentlig den forkerte beslutning, vi er fat i. Og igen, det her det handler ikke om at holde møder eller tage til daglange seminarer. Det handler om lige at holde vejret i 4 sekunder, inden man træffer beslutningen, og lige være sikker på, jamen, er det her nu det rigtige at gøre? Kan den her beslutning virke en gang til? Og endelig, det tredje punkt, jeg vil tale kort om, er, at ofte så er beslutninger noget, der følger dybtliggende, men ubekræftede ideologier om, hvad det virker. Det er altså noget, vi ser, når beslutninger, de ikke baseres på fakta eller sund logik, men i grundfæstede ideologier, idéer og antagelser om, hvad der virker.
Og det er mere i endnu mere praksis noget, vi ser, når vi har en tendens til at træffe samme type beslutninger igen og igen. Der er måske ikke den store grund til, at vi gør det, men det er bare sådan, vi gerne vil træffe beslutninger. Det er bestemte løsninger, som vi har en forkærlighed for. Det kan godt være, at vi ser meget rationelt på verden, og hver gang vi har et problem, så prøver vi at løse det ved at indføre nogle nye formelle systemer, eller hvad det nu måtte være, vi fokuserer på. At vi prøver at bruge dybest set samme type løsninger, uanset hvad problemet er. Igen er det noget, forskningen har peget på, er meget hyppigt. Og igen kan vi stille nogle spørgsmål. Jamen, er min præference for en given løsning, den given beslutning, vi vil tage, er den baseret på, hvad der passer min egen intuition og overbevisning, eller handler det om, hvad der rent faktisk løser problemet? Man kan prøve at spare med andre og høre, hvad de siger. Kræver jeg samme grad af bevis og information, som jeg ville, hvis det ikke var et område, der lå mig nær? Og indsamler vi den nødvendige information til at få truffet beslutningen? Igen, spørgsmålet handler om at sørge for lige at tage et skridt tilbage og være sikker på, at det vi gør, at det rent faktisk er baseret på fakta, rent faktisk er baseret på det bedst tilgængelige informationsgrundlag, vi har i en given situation, og ikke er noget, der bare afspejler nogle vaner eller nogle forudantagelser om, hvad vi plejer at gøre, hvad vi tror, der måske virker. Og det her, det er jo altså tre af sådan de overordnede punkter, som har været omtalt inden for det her evidensbaserede ledelse. Det er noget, der er udrullet meget mere, og jeg har som det sidste slide, som I kan se på hjemmesiden senere, nogle referencer, hvis I gerne vil læse mere om det her. Så konklusionen på min snak i dag er altså, at i en kompleks og dynamisk verden, der er beslutningstagning enormt svær. Der er ikke noget at sige til, at vi fejler. Der er ikke noget at sige til, at det går galt, fordi det er svært. Verden ændrer sig hele tiden. Selv med de bedste intentioner, den bedste vilje, en stor indsats i dag, jamen så ved vi dybest set ikke, hvordan verden ser ud i morgen eller om et halvt år. Så måske vil vores beslutning nærmest uanset hvad være en fejl, eller vi vil ikke opnå de effekter, som vi havde håbet på. På den anden side, så findes der altså nogle problemer, nogle udfordringer, som rigtig mange beslutningstagere står overfor på en daglig basis. Og det er beslutningstagere i alle typer organisationer og på alle niveauer i organisationer. Og ved at være en lille smule klar over nogle af de her udfordringer, nogle af de faldgrupper, der ligger, jamen så tror jeg helt bestemt på, at man kan forbedre sin beslutningstagning. Og det er vigtigt at indse, at de nemme løsninger ofte er dem, der er mest problematiske. Det kan være meget, meget forjættende bare at se ud og så se på det gode eksempel, så prøve at gøre det samme. Men det kan altså være yderst farligt og risikabelt. Så ved at være bevidst om de problemer, der ligger i beslutningstagningen, ved at vide, hvad bedragerisk læring, hvad det egentlig er for noget, hvad faren er ved at fokusere for entydigt på de gode eksempler, jamen så er det, at vi kan komme videre og søge at indarbejde en god beslutningskultur og gode vaner blandt beslutningstagere om at forstille sig selv de små, men helt nødvendige spørgsmål, der gør, at man kan træffe de gode beslutninger. Og det vil så sige, at i stedet for at se beslutninger som noget, der foregår i en rationel model, hvor vi indsamler, hvor vi identificerer problemet, indsamler løsninger for at finde den bedste løsning og implementere det, jamen så er beslutningstagning noget, der fungerer i et komplekst samspil mellem den interne kontekst, organisationen finder sted i, det bedste tilgængelige evidens, vi har. Hvad fungerer måske godt andre steder, og hvad har fungeret dårligt? Vær bevidst om begge sider af det. Og så også organisations eksterne kontekst. Hvilke omstændigheder er det, vi befinder os i? Er der noget, der gør, at vi kan tro mere på en type løsning end en anden i dag? Og så selvfølgelig fokusere på beslutningstagerens egen erfaring og ekspertise. Jamen, nogle gange kan det være rigtig fint at tage den samme type beslutning, som man har taget tidligere. Nogle gange vil det være helt perfekt og en hurtig måde at træffe beslutninger på. Men man er nødt til at være opmærksom på, hvilke faldgruber, der kan ligge i det. Og på den måde komme frem til den bedste beslutning. Det var, hvad jeg havde i dag. Fortsat god mandag og god beslutningstagning.